Hey! Hey! Ej. Og her er vi så cirka ved 11 kilometer. Og han er stadig frisk som havren. Er det godt? Tak, det er så på det. Jeg har ikke set Asser. Ser vi her Gomes i topform omkring snart 27 kilometer. Stadig frisk som havren. Vi ses igen omkring de 32. Okay, bare hold ud. Hold den kørende. Det går. Kom nu, det sidste. Der er ikke lang vej endnu. Kom nu, mand. Fortsæt. Vi cykler lige lidt med. Vi kommer lige og cykler med.